den hedder a er lige med x2 minus x1 kvadratbrød af y2 divideret med y1. Og hvis vi siger, at vi har to punkter, som ligger på en graf, så kalder vi dem for P og for Q. P den kalder vi x1 og y1. Og Q kalder vi for x2 og y2. Yes. Hvis vi så skriver den op som en ligning, så hedder det så y1 er lige med b gange a i x1 og y2 er lige med b gange a i x2. Yes. Hvis vi så dividerer den nederste ligning med den øverste ligning, så kommer det til at hedde y2 er lige med b gange a i x2 divideret med y1 er lige med b gange a i x1. Så kan vi så fjerne b'erne, fordi de går op med hinanden, så det kommer til at hedde y2 divideret med y1. Lige med a i x2 og a i x1. Og så kan vi så bruge en potensregel, så vores formel kommer til at se sådan her ud i stedet for. x2 minus x1. Og til sidst så kommer vores formel så til at se sådan her ud. Okay, nu har vi formen for A, og så vil jeg også lige bevise formen for B. Den er lige lidt hurtigere. Fordi nu har vi sådan, at vi kender A, når vi har regnet igennem, så derfor så er B vores eneste ubekendte. Så derfor så kan vi sige, som står heroppe, så hedder y1 er lige med b gange a i x1. Så kan vi jo bare lige lave den om, så den kommer til at hedde b er lige med y1 divideret med a i x1. Jamen det, som vi gerne vil finde bevis for, det er bevis for fordoblingskonstanten. Og fordoblingskonstanten, det er for en eksponentielt voksende funktion y er lige med b gange a i x'ene. Der findes der en konstant, som er t2. Jeg kan lige give et eksempel, t2 her. Det kaldes fordoblingskonstanten, og som angiver, hvor langt man skal gå frem på x-aksen for at finde y-værdien, som er blevet fordoblet. Her har vi bare gjort det, hvor vi er gået en ud, og så er den blevet dobbelt så stor, for eksempel. Den ligning kan man betegne ud fra 2b er lige med b gange a i t2. Og så skal vi så have isoleret det her t2. Starter vi med at sige 2b er lige med b gange a i t i anden. Så isolerer vi det her, hvor vi starter med at sige, at vi dividerer med b, så vi dividerer på begge sider, så vi har 2 er lige med a t2. Og så det vi gør efter det er at vi anvender log, så vi sætter det her ind i log, så det kommer til at hedde log i 2, og er lige med log i a t2. Og så får vi isoleret det, og vi kommer ind, og så begynder vi så får vi anvendt logaritme-regnereglen. Så ligningen kommer til at se sådan her ud, log 2 er lige med t i 2. Ja. Nu vil jeg så gøre rede for beviset for halveringskonstanten. Og beviset det forløber egentlig på samme måde som beviset for fordoblingskonstanten. Og vi betragter grafen for en eksponentielt voksende funktion. Det vil sige y lige med b gange a i x. Og vi betragter situationen ud fra begyndelsesværdien b, så vi ser altså på punktet 0,b, da b er skæringen med y-aksen.
Og vi vil gerne finde ud af, hvor langt vi skal gå frem på x-aksen, før y-værdien er aftaget til det halve. Det vil så sige til b en halv. Og når y lige med en halv b er x-værdien, t en halv, da t en halv netop er den værdi, der angiver, hvor langt man skal gå frem på x-aksen, for at y-værdien er halveret, og vi startede i 0. Så der gælder en halv b lige med b gange a i t en halv. Og nu skal vi så have isoleret den her t2. Og her der har vi divideret med b. Og her der har vi så anvendt log. Og i den næste her der har vi anvendt logaritmeregneregel. Og så her til sidst der har vi så isoleret t2. Og det er så beviset for halveringskonstanten.